fantastisk et fremmøde. Det er imponerende, det er rørende, det er helt utroligt, når man går op ad rækken her og ser alle de traktorer, der er mødt frem. Fiskerbåde fra Skagen, fra Hirtshals, fra Nexø. Og vi er her, fordi vi kæmper for, at grundloven den skal vedblive og være ukrænkelig. 5. juni hvert år, den skønneste, den fedeste mærkedag for sådan en som mig, der her repræsenterer Danmarks mest frihedselskende parti. Det er jo helt fantastisk, at vi i 171 år har haft en lov, der sikrer lighed, frihed, ret til at blive hørt, ligesom i dag, at alle kan få lov til at sige det, de mener og står for. Risikoen, og det er jo interessant, at den café, der ligger bag os, hedder The End. Risikoen for, at vi er i en situation, hvor vi lige pludselig kan acceptere, at landets overhoved bryder loven. Det går ikke. Det er en glidebane, vi simpelthen ikke skal ud på. Vi kan ikke acceptere det. Jarlov sagde lige, at støttepartierne bliver nødt til at vælte regeringen, og det skal jeg nok komme tilbage til. Men det her, det er en glidebane, vi simpelthen ikke skal ud på. I 171 år, der har vi haft retningslinje, ramme, fundament, der viser os, hvordan vi kan leve i et frit land og få lov til at opbygge et system, der gør, at vi er i det her fremgangsrige, fantastiske samfund, et frit fællesskab. Det skal vi blive ved at kæmpe for. Det må vi simpelthen ikke gå på kompromis omkring. Så skal vi også huske den tragedie, der er for de cirka 6.000 personer, som er blevet direkte ramt af det, som statsministeren i den topledede organisation, som hun styrer, har udsat dem for. For der er ingen tvivl om, at vi kan ikke have lukket ulovligt ned for minkbranchen, uden at det har været forbi statsministerens bord. Så vil det være den første ting i den topstyrede organisation, der ikke har været forbi hendes bord. Og tragedie, det er det, når 6.000 mennesker mister deres fremtid, mister deres levebrød, mister usikkerhed om, hvad der skal ske fremover. Og nu er det minkbranchen, det er gået ud over. Hvem er det, det går ud over næste gang? Det bliver vi også nødt til at tænke på. Jarlov sagde, at regeringen skal væltes. Det skal regeringen også, det er helt sikkert. Vi kan ikke som folk acceptere, at vi bryder det, der binder os sammen, og det, der gør, at vi er til det fællesskab, vi er. Men vi kan ikke vælte regeringen. Det er støttepartierne, der er nødt til at gøre det. Og det er jo nok mest sandsynligt, at det er de radikale, der skal gøre det. For de radikale med deres intellektuelle og dannede bagland må være de mest naturlige til at... til at træde i karakter og vise, hvad de reelt er lavet af. De kan ikke sidde og støtte en regering, som deres bagland i bund og grund intellektuelt godt kan se, at det kan ikke være rigtigt, at de skal blive siddende, og det kan ikke være rigtigt, at vi skal have en statsminister, der går forrest med at lave ulovligheder. Det hører sig simpelthen ikke til. Nu er det jo nok sådan, at de radikale har lidt at se til lige i øjeblikket, men på et eller andet tidspunkt, så bliver de nødt til at vågne op og indse, at de kan ikke støtte en statsminister, der begår ulovligheder. Der røg en fødevareminister, og der kom en ny en til. Rasmus Prehn, en af de første taler, han holder, der snakker han om, at der skal kompensation til. Han snakker om, at det er de borgerlige skyld, at kompensationen ikke er blevet udbetalt, eller at det ikke er kommet på plads. Og der er bare nødt til at sige, det her, det drejer sig ikke om kompensation.
det her, det er ekspropriation. Det er fuld erstatning. Kompensation, det er plaster på såret. Og det er slet ikke der, vi er. Det er fuld erstatning, og det kan simpelthen ikke, det kan der ikke være nogen tvivl om. Igen, tilbage til grundloven. Det her, det er ekspropriation. Det er nedlukning af et væv. Det er generationers arbejde, der er blevet ødelagt. Og hvis vi tillader det med minkene, så kommer det til at ske for nogle andre på et senere tidspunkt. Vi skal ikke ud på den glidebane. Men det, at en ny fødevareminister træder til og taler på den måde, både giver de borgerlige skylden og snakker om kompensation og ikke erstatning, det viser jo bare en magtarrogance. En fejl på at kunne høre de toner, der spilles i samfundet. En total arrogance over for de mennesker, der er blevet udsat for at få deres erhverv lukket fuldstændig ned, og de følgeerhverv, der også er med det. Og når man tænker på, hvor mange milliarder de sidste 15 år den industri har bragt ind, og hvor meget de har bidraget til vores velfærd, så er det en katastrofe. Det er en katastrofe. Det må have konsekvens. I det daglige, der er jeg erhvervsleder, både som, eller har været administrerende direktør, og i dag som bestyrelsesformand. Og jeg har altid sagt til mine ansatte, at hvis de har et problem, en udfordring, når de kommer ind til mig, så sørg for også at have tænkt over en mulig løsning på problemet, og også gerne have et alternativ med til løsningen. Og det er jo præcis den medicin, jeg også skal tage, når jeg står her og ligesom sige, jamen hvad er det så, der måske? Og det, der måske, det er, at når så mange kan samles her, så må vi også sørge for at fortælle vores venner og naboer præcis, hvad vi synes om det, der er sket og er ved at ske. Så derfor så skal vi vække alle de radikale, vi kender, så de lægger pres på deres folketingspolitikere, så vi kan få væltet denne her regering. Så skal vi også sørge for, at Mette Frederiksen, hun er klar over, hvor stor en del af befolkningen hun træder på, og hvad vi synes om det, sådan som hun kan se at få udskrevet det valg. Og helt alternativt, så må vi have en rigsretssag. Så kære venner, ja. Sørg for, at I bliver hørt. Tak fordi I møder op på denne rockholde dag. Og tusind tak, fordi I har forstået, hvad det drejer sig om, at vi skal vedholde og efterleve grundloven. Og dem, der bryder grundloven, de kan i hvert fald ikke lede vores land. Tak fordi I kom.